Også det der med at tilte papiret undervejs, kan være en rigtig god måde at også at få liv i billedet her. Sørge for at skylle penslen undervejs, så jeg ligesom... ja. Og nu bliver den sådan meget blå der, så kan jeg jo så for eksempel tage en lidt mindre pensel. Igen tager jeg fat i mine to blå, min ultramarin. Og